Rasmus, kom så. Tænd sig! Kom så, tænd sig! Det ligner bare en smutsten. Jeg havde ikke regnet med, at man var ude regnen. Det er de. Nej. Det er jagt. Det er smuttet som en smutsten henover vand. Fuldstændig. Tænd sig, Rasmus. Kom så. Tænd sig! Tænd sig! Så svømmer vi hundesvømning. Jo, men han kan godt. Han kan sagtens. Sådan, der er jo tørt derinde, skal du tænke på. Der er ikke så dybt. Hold da kæft, min hund. Den kan svømme. Jeg kommer og tager jer nu. Nej, nu bliver jeg skat. De der ender, de bliver så... Kom her. Rasmus! Her. Skal Ja. bliver skilt for sine unger nu? Ja, ja. Rasmus her. Nej. Rasmus! Rasmus her. Nu får du ham altså ind. Rasmus, kom. Kom, Vars Betty. Kom her. Kom her. Rasmus. Rasmus her. Ja, kom så her. Kom her. Rasmus, kom så. Rasmus, kom her. Dygtig, kom her til far. Rasmus, kom. Rasmus her! Kom så.